Hvad tænker du i forhold til det europæiske arbejdsmarked? Hvordan skal det fungere? Der var det jo rigtig spændende at være med her, fordi at man fik noget indfaldsvinkler, og nu skal vi så hjem og studere det slides, vi har fået, eller får tilsendt. Og jeg mener helt klart, at vi har mange problemer angående arbejdsmarkedet. Vi har vores egen interne arbejdsmarked her i Danmark, som vi kunne uddanne noget mere. Og så har vi dem fra EU, som kunne komme hertil, hvis man kan finde ud af at få de landpolitiske temaer på plads. Og så har man så dem fra tre lande, og der har vi problemer. Vi har jo problemer nok med, at dem vi har fået det som enten flygtninge eller indvandrere, eller hvad det nu er, at de har jo integreret sig mange af dem, og bliver så sendt hjem, fordi man står ind over problemer. Og det er jo tåbeligt. Dansk Arbejdsgiverforening har jo sagt, at det er et stort problem, vi ikke får arbejdskraft. Men man kunne også selv uddanne nogle af dem ledige, vi har i Danmark, som vi ikke behøver, og hele tiden skulle bare tække efter for andre ind.